bit, juni bit, du inside, yeah. Jeg vil læse her til morgen, at I er blevet sendt i forbindelse med Jakob Poulsen. Er der noget på den historie? Nej, men der er heldigvis. Det er også dejligt at høre, at Jakob Zidane var for en periode siden stadigvæk interesseret i en klub som FC Midtjylland, stadigvæk interesseret i at komme tilbage. Det er jo tegn på, at de har haft det rigtig godt, da de var her, så det er vi selvfølgelig glade for. Og havde kom der en mand med en papkasse og smed nogle millioner der, så ville jeg da, tror jeg, vi alle sammen ville synes, det var fedt at tilknytte Jakob Poulsen. Men lige nu har vi ikke økonomi til at tilknytte en klassespiller som Jakob. Og han bor jo et sted, hvor man betaler 0% i skat og tjener en rigtig god løn. Så der er noget økonomi, der er en udfordring, men både som person og som på fodboldbanen, der vil Jakob selvfølgelig pynte i FC Midtjylland. Hvad skal der til, for at man kan tilknytte ham, der har været snakket om nogle eksterne investorer? Nå, men jeg siger, det kræver et eller andet ekstraordinært, hvis vi skal tilknytte en klassespiller som Jakob, eller vi generelt set skal være offensiv på transfermarkedet. Altså, vi har brugt vores penge til at forlænge med nogle af vores profiler. Vi har forlænget med vores tre afrikaner, Isuna, Sylvester og Rilvan. Vi har forlænget med Løssel, vi har forlænget med Julesgaard lidt tidligere på året. Så vi har sådan, Erik Svechenko har vi snakket med. Så altså, vi er endelig satse på dem, vi har, og forlænge med dem, i stedet for at gå ud og hente nye. Og det er jo den her trup, vi har nu, der har skaffet 2 point i snit i hele 2013. Så det er en trup, vi er super tilfredse med. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.